Hej sammen og velkommen til Speedbuild Extra. I dag skal vi kigge på Winter Village Cottage, som er en hytte. Det her er en af de lidt større, eller noget større Lego-sæt af den her Winter juleserie. Den har 1490 klodser, og der er 8 minifigurer med. Men lad os bare tage hul på den. Der er en lille dreng med en lille slæde, hvor han har en spand bag på. Ikke noget sådan helt vildt specielt ved den, udover den slæde, det er der ikke nogen andre. Så har vi snebrydderen her, hvor der selvfølgelig sidder en mand inde i, og med den her hvis jeg kan gøre det med at ødelægge den. Ja, det gik ikke så godt. Men han kan selvfølgelig bryde sne. Den er meget detaljeret og meget fin, og en fin størrelse. Den er ikke for stor eller ikke for lille. Og det synes jeg, det kan man godt komme til, når man bygger Lego. Man kan godt til at bygge noget, der er alt for stort, eller virker for småt, så det er ikke noget dumt. Så har vi to mennesker, der står på ski. De her har nogle gule ski. Også meget sjovere hernede i sit julelandskab. Så er der den her iglo, som der er nogen, der har bygget. Meget fint og lille og detaljeret, og igen, det er nogle de runde former, kan man se her, det er de altså ret. Det er ret sejt, at man kan få de runde former frem i en Lego-klodser på den her måde. Det virker i hvert fald godt, synes jeg. Og der er en lille skorsten for. Jeg ved ikke, hvor hensigtsmæssigt det er, men der skal selvfølgelig være en varme inde i tror. Så er der her et lille skur. Jeg tror, det skal ligne sådan et redskabsskur, fordi der er i hvert fald masser af værktøj derinde. Og det er jo selvfølgelig, det er jo et hus eller en hytte, så det er nok nogle mennesker, der bor her, og der er en her med en motorsav og en økse, og damen, som helt sikkert bor inde i huset, fordi inde i huset sidder der, nu tror jeg helt stolen med, men der sidder faren med hans nyheder og læser avis. Ups, nu er vælte det hele og smadre det hele. Så kommer vi til hytten. Igen som i de andre er der en unik lygtepæl. Med denne gang er der skulle en sløjfe. Der er selvfølgelig huset med masser af julepynt på. Det er jo et julehus. Inde i huset er der en seng og en masse legetøj. Jeg formoder næsten det er drengens. Der er juletræ i stuen, og faren sidder og læser avis. Der er en pakke med ild i, som man så kan lyse op ved at trykke på en knap bag på skorstenen. Der er køkken, og der er familie, ja, der er et billede, og der hænger julesokker oppe ved pejsen. Og ja, der er faktisk bare rigtig mange ting i det her hus, og jeg vil næsten sige, at det er en af mine yndlingshus til det her, fordi det er lidt større, det gør det lidt sjovere at bygge, for det tager længere tid, men det er også bare så meget mere detaljeret, fordi der er faktisk trægulv i huset og tæppe på gulvet og sådan noget, der er virkelig kælet for detaljerne. Og så er jeg faktisk ikke glemt, at det her er julemor. Så det er faktisk ikke julemor. Det er moren i huset. Så det kan være en søster eller en anden. Det her. Men i hvert fald tak fordi I så med. Husk at like og subscribe, hvis I vil se mere. Og kommentere, hvis I har spørgsmål til Lego-sættet eller til nogle andre Lego-sæt. Så prøv at se, om jeg kan svare på dem. Og du må også gerne dele det, hvis I har lyst. Ellers så ses vi næste gang.